Hermed en kort demonstration af integrationen af Readit.nu i en eksisterende webshop. I dette tilfælde er det Norli.no's webshop, og Norli.no er en norsk boghandlerkæde. Integrationen foregår på den måde, at Readit.nu's server leverer produkterne i en XML-fil, det vil sige billeder og produktdata, således at produkterne oprettes på normal vis i webshoppen. Det der så sker, det er, at når kunden vælger at trykke køb, så rører man over i Readit.nu, og her gennemføres købet på traditionel vis og betalingen. Herefter leveres e-bogen via Readit.nu's cloud, som automatisk pusher e-bogen ud til den enhed, man ønsker at læse på. Det kan være så en iPhone eller en iPad, eller det kan være en Android-telefon eller tablet. Det kan også være en e-bogslæser. Det kan være ens computer, den kommer automatisk ud til.